Så er vi til DFSU Danish Tour, afdeling nummer 3, Vojens Open, og det er sidste runde for Vojens, altså MPO Lead Card runde 3. Med igen i kommentatorboksen er Rasmus. Hej Rasmus. Hej Løjse, tak fordi jeg var med. Jamen tak fordi du gider. Det er dejligt at se dig igen. Og Michael Schweppes var simpelthen så venlig at lave et Lead Card til mig med kun, med kun 4 deltagere på, så det var lidt hurtigt at filme. Og Jonathan var igen med ude at filme. Desværre så kan jeg lige så godt allerede krybe til korset denne gang. Det her det bliver lidt old school. Fordi i min fortvivlelse over de problemer, der var med manglende filer i runde 2, så fik jeg aldrig kopieret filerne af catcam-vinklen i runde 3. Så det her det bliver shotcam only, men det bliver til gengæld stadigvæk rigtig godt. Vi starter ud på hul nummer 1. Par 3 hul, 88 meter. En lille bitte smule op ad bakke. De fleste spillere går efter noget hejser, der crasher ind i træerne. Nogle enkelte vil også forsøge at gå direkte på. Og vi har på leadcardet, har vi. Fordi ja, nu starter sgu lige en masse information ud. Men vi har selvfølgelig Silas, Mads, Skibsby, Bernhard Enevoldsen og Sebastian Pauli. Ja. Som skal, ja, kaste i den her kæmpe regnby, der er lige nu. Ja, altså det startede ud med. På vej op til Thisted begyndte det at regne, men heldigvis var vi forberedt den her gang, og havde fået pakket kameraen ind i, ind i nogle plastikposer, og det kan man nok godt tydeligt høre. Og det bevirker så også, at spillerne de er ret hurtige til at få tjet ud, fordi de tør disken af, ind under jakken med den, og så står de nærmest bare i kø på Thisted. Der, vi så lidt forskellige skud her. Sebastian Pauli slutter med en høje, høje rejser. Lidt tid siden vi har set Sebastian Pauli på, på kamera. Så lad os se, hvad han, hvad han kan gøre ting sammen. Og Bernhard starter flot ud. Bernhard bruger til Bernhard Enevoldsen, bruger til Christian Enevoldsen. Og i Christian så vi sidste år, kan jeg huske, i hvert fald en enkelt gang, har han poppet op med to brødre, som, som vi nok kommer til at se rimelig meget mere til. Det ligner i hvert fald, at de, de er på vej opad og på vej fremad. Så det er fedt. Vi har hul 2, par 5, 250 meter. Et svært hul. Der er OB på begge sider, så stien over til højre OB og krattet til venstre OB. En landingszone, det er her omkring måske lidt kortere, og så kan man ellers vælge at angribe kurven og prøve at gå efter eagle. Det ser vi nok ikke, ellers så skal man bare spille stille og roligt op, fordi der er altså omringet OB, så der kan, det kan hurtigt gå galt der. Og så ser I logoet op til højre, flyvende. De er vores nye drone sponsor. Ja, tak til dem. Det er... Så det er vi ser Bernhard her lægger ud, og det er simpelthen bare op på 10, kast, tilbage under paraplyen igen. Og to, altså to meget, meget flotte drives, vi ser. Yes, lige når den kommer lidt lavt ud fra Mads. Ja, jeg tror ikke, han er helt utilfreds alligevel. Altså, så længe man ender forholdsvis åbent derude, så, så er der et kast op. Selvfølgelig i anden kastet der er... at den åbning, man skal basere, den er lidt snæver. Og sådan en som Sebastian, som godt kan kaste rimelig langt deroppe af, så er det måske i virkeligheden bare et hejserkast over, over den her trægruppe, vi ser masser på vej op mod. Men, holder sig inde, og holder sig, ja, kommer ikke ind i krattet. Og her ser man også bare, man ser Silas, han kaster bare en midrange, og så bare stille og roligt op til, til gabbet deroppe. Lidt mere aggressivt på, men altså det er, som vi ser, ja, Sebastian, det er bare op over. Og han kommer ned der. Det er så sindssygt. Sebastian er en ung mand, som stadigvæk kan kaste rigtig langt. Ja, altså han kan virkelig kaste langt. Og det er... Det her, det bliver tricky her med green, fordi altså der er OB her højre, OB bagved og OB venstre. Så
så rigtig meget OB. Ja. Vi så jo i anden runde, at Silas overdrev indspillet og gik OB lang. Skulle være lidt mere safe den her gang. Den er også OB lang, er den ikke? Jo, det ser sådan ud i hvert fald. Og det er bare, ja, fornuftigt at Pauli bare stille roligt op der. Ja, han har trukket lidt tilbage, og så trukket ned der, så ja. Har det lange bud. Ja, og den her regn her, altså nu er det heldigvis stillet en lidt af, men man kan godt høre det drøber, og det kommer der desværre til nogle huller endnu. Det var sådan en mærkelig dag, men det var heldigvis, kunne vi se på vejrradaren. Det var sådan en klat, der var på vej op over, så skulle det blive tørvejr resten af dagen. Så vi gik bare og ventede. Runde 2 spiller også absolut sværest for runde 2, eller runde 3, så altså svært hul. Ja. Hul nummer 3, et par 3 hul. Det var tidligere et par 4 hul, men nu i år er det et par 3 hul. 130 meter. Og ja, de fleste af de mennesker på det her kort, de kan nå greenen. Til gengæld så er der så også noget OB med noget vand nede i venstre side, netop fordi der har været rigtig meget regn tidligere på året, også i Vojens, som gør, at der hernede bagved, ude bagved kuglen til venstre, er en del vand. Og der er desværre en del spillere, som rent faktisk røg ned derude, og det er et rigtig dårligt sted, ikke? Men ja... Bare her til at se en masse høje hejserkast. Pauli får sidde med rigtig meget hejser. Ja. Og det var det vi så i anden runde i hvert fald, hvor og de endte jo faktisk op omkring greenen alle sammen, nogle der på greenen til bots. Men den er lidt tricky, specielt når vi jo, ja, og igen ikke har catcampingene med. Men det kan jeg love jer for. Resten af sæsonen, i hvert fald tilståben, der er alle filer kopieret af kortet. Skal jeg hilse at sige. Jamen, altså de er jo endt, ja, omkring green. Men de har altså sådan, ud over Liberna, der har sådan lidt et akavet pot. Ja. Det er Pauli, der står her. Ja. Nej, han har et hul, men altså igen... Det er ikke nemt. Det var Silas, der stod herovre bagved. Stille og rolig opmåning her. Ja, altså det er stadig et fedt hul, fordi at, det er blindt, som man kaster, og så håber man på nogle gode ting. Vi rammer hul 4, par 3, 71 meter. Det er et tilskud, hvor man kaster over søen herovre, så der er en masse vand, man skal over. Og så skal man ellers over på en green, som er godt beskyttet af et lille træ, men ellers så OB på begge sider. Hvis man skulle misse øen herovre, så er der en dropzone, en fair dropzone, hvor altså man kan forhåbentlig nå at redde sin par. Her vil vi kommer til at se nogle overspillede potter og nogle pot approach, måske en midrange, men ja, det er det vi kommer til at se på det hold. Ja. Og shoutout til Marvin, som er trofast spotter på det her hul i år igen. Meget ivrig ung mand. Ja, der blev viftet godt. Ja. Og normalt på det her hul, altså i vorden, så plejer det at blæse rigtig meget nu. Og Sebastian her, han ender safe. Det kan, ja, det kan vi se heldigvis. Marvin skulle lige ned og kigge efter. Men sådan, på det hul her plejer det at blæse fra højre side, og spillerne kan ikke altid mærke det, når de står på tistedet, så de kan godt nogle gange blive snydt lidt og blive presset ind i det der træ. Men nu i dag, hvor det ikke blæser, så er det jo bare, ja, så er drivet sådan rimelig sikkert. Så spørgsmålet bare, om de kan holde fast på diskene. Hvis jeg vil sige, lad os se med en rigtig flot pot.
Det er i hvert fald, ja, det er i hvert fald op til Pauli nu, om vi skal have en lille... Nej, det skulle vi så ikke, fordi han endte jo selvfølgelig nede bag 13. Hul nummer 5, par 3 hul, 62 meter. Det går en lille smule ned ad bakke. Det er sådan rimelig klemt. Der er sådan to fairways. Hullet ligger rigtig meget op til en forhånd for højrehåndskaster. Man kan også kaste en rigtig lækker lille anhejser putter, hvilket vi blandt andet så i runde 2. Martin Mille parkerede hullet der. Og det gælder simpelthen bare om at komme så langt dernede som overhovedet muligt, fordi der kigger man på en af træerne, så kan man godt ind med snavs. Det ligner ikke helt den anden snavs, men man rammer en af de træer, man skal lige igennem. Og Massa kommer rigtig godt dernede. Det ser sygt godt ud. Og jeg igen, ja, beklager rigtig meget, at Jonathan kom ud og brugte hele eftermiddagen her for ingenting. Ja. Til gengæld så har han fået træning til, så han er endnu bedre til næste år. Så giv Jonathan et like. Et like for Jonathan. Det. Like for Jonathan. Silas der. Så Mads kom godt derned, men han er så skippet på green og lige skippet om bag nogle træer. Puh. Og jeg ved, nu har jeg set Bernhard spille disc golf før. Ikke på, det er første gang, vi ser ham på... på lead card til Danish Tour, men jeg har set ham i live ved andre i andre anledninger, blandt andet til KCO, som han vandt tidligere i år. Og han er en meget animeret spiller, skal vi ikke sige det sådan. Men det er fedt. Ja. Vi har hul 6, par 3, 106 meter. Det er et rigtig tunnelt skud. Du skal have din disk til at flyve meget lige. En af de fejl, man ser, det er, at jeg kigger ind i ved højre side, måske endda venstre, og så er der nogen, der tænker, at man skal mere til højre, end man egentlig skal. Du vil bare gerne, virkelig bare gerne flyve lige ud her. Men der er en masse træer hernede ved green, som beskytter den godt. Lad os se, hvad det kan. Ja, det er jo i virkeligheden et straight cast. Lidt i stil med det, Sebastian gør her, måske man gerne vil lidt mere lige ud, men... Ikke et dårligt kast i hvert fald. Silas demonstrerer, hvordan den skal skære sig. Det er virkelig, virkelig flot. Man ser kaster også, når man får det flippet lidt for meget op. Men ja, endnu på fairwayen. Forrest det. God kick. Der sker ting ved Bernhard. Jeg minder på mange måder om Martin Splid, som i hvert fald er god til at kommentere på sit eget spil. Så kan man så alt efter, hvad for en kommentatorstil man er til, må man jo så selv om det er Martins eller Bernhards, man foretrækker. Men jeg tror, jeg er fan af Bernhard, skal vi ikke sige det sådan. Og så er det bare oprydning her. Vi så Silas sætte sin birdie der. Pauli desværre med en bogey. Bernhard med par og ja. Hul nummer 7, par 4 hul, 155 meter. Og det er sådan et hul, hvor ja, der er to fairways, men den venstre, den plejer vi at kalde den falske fairway. Det ligner sådan en, der er oplagt til, at man kaster en forhånd, højrehånd forhånd dernede. Men i virkeligheden så kaster man langt de fleste en højrehånd baghånd ned ad den højre fairway, hvor dronen flyver. Og så gælder det sådan, så bare om at komme så langt ned, som man kan, helst ned til hjørnet. Og så derfra skulle man have, kommer man ned på hjørnet, så har man et relativt let opshot til gåen. Det er sådan et hul, hvor man enten ender tidligt, eller kommer næsten helt ned. Vi så Silas i anden runde komme dybt ind i højre side og finde et hul igennem, men der plejer ikke at være noget som helst hul nede på hjørnet dernede overhovedet, altså nogen genvej. Det er noget dybt
krat, man kan komme ind i der. Der er mange, mange træer, som man skal kaste igennem, hvis der. Det ser han kigger efter den stadigvæk, så... Ja, det er lidt blandede resultater, desværre. Og Mads er meget, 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 meget tidligt i krattet til højre. Kommer godt frem. Går den for langt, måske? Ja. Ja, vi ser dem, altså vi... De kommer ikke helt op til hjørnet, så det er sådan lidt en akavet vinkel. Så jeg vil godt nok lige sige, lad os prøve noget. Ja, han... Ja, tæt på det lykkes. Det gik jo godt for ham i anden runde, så han prøver igen her i tredje. Og det var et rasende flot kast fra Mads der. Desværre så står der som regel altid bare lidt træ i vejen. Så er der så med langt siddende jump på det. Og ruller op til Kuhn. Pauli med et forsigtigt bud. Det er sådan et hul her, selvom det er, man skal kæmpe som sådan, hvis man ikke kommer godt for 10, skal man kæmpe lidt hister her, men altså det er ikke, det virker til, det er relativt ok at redde sin par på det hul her. Et par er ikke nogen skam, absolut ikke. Det er ikke nogen skam overhovedet. Så Silas får tabet i for par. Som en lille bogey. Og det lyder som om regnen er stoppet, men der er ikke nare. Det siler stadigvæk sådan relativt let. Men ja, en enkelt bogey, og så var det bare par for resten. Jeps, vi går ned til hul 8, par 3, 77 meter. Det her det er runde 3's letteste hul, så det er man rigtig gerne vil have. Man har OB langs venstre side, og så OB dyb. Og ellers så, ja, man vil gerne ind i krattet, hvor vi ser, hvor dromen står derinde. Det er ikke altid det bedste, men det er et hul, der er, altså det er meget lige til. Vi kommer nok til at se nogle forhænder, som kaster ud over OB. Og så ellers bare få fældet ind mod kurven. Ja, der vil være nogen, altså, som vi så i anden runde, blandt andet Vilne, som var ved at æsult. Kaster baghånd, men ja, det mest oplagte spil er forhånden ud. Det er sådan, vi ser efter Silas og Bernhard måske, at det er sådan lidt det klassiske mis, det er ikke at stole helt på den og få den helt ud. Det ser rigtig godt ud for Paul her. Det gør en lille smule lang, men ja, god på det. Mads er måske lidt høj. Kommer også lidt ind i højre side, ja, ser det ud til. Og vi ser Silas her. Kommer highlightet. Helt inden for skoven, der kommer et highlight. New Disc highlight. Tak til New Disc for at sponsere de her highlights. Besøg dem på nettet, newdisc.dk eller i Hørning, lige uden for Aarhus. Og Bernhard her næsten fra samme position. Okay, han gør det også. Han kan det også. Det bliver sgu også et highlight. Nu har vi har været uden highlights i så lang tid, så nu trænger vi til at få nogen. For det her går til her. Men det er altså, når står derinde, altså det, ja, han har jo den lille åbning der, og så eksekverer han jo på det rigtig godt. Det er tæt på. Skal vi se, om Pauli kan følge op her. Det kan han. To birdies og et par. Ikke nok den værste score på det her kort. Det er det ikke, nej. Hul nummer 10 på 3 hul, 79 meter. Det er sådan et sjovt lille hul, fordi det ligner bare sådan en højrehånd-baghånd hejser. Og det man jo i virkeligheden skal, det er, at man skal kaste noget, som flipper op og pusher fremad. Problemet er så bare, at det træ, vi lige får forbi for et lille øjeblik siden, det griber bare rigtig mange ting. Og så står der selvfølgelig træer helt op ved 10'en også,
som man skal forbi, og som nogle gange... Ja, jeg skipper lidt meget, folk. Men det er fint. Det her hul, acede Silas med venstre hånd forhånd sidste år. Og vi håbede selvfølgelig på, at han gør det igen i år. Tak for det. Det ja, det er næsten et, som du siger, det er et kun lige til hul. Det kræver selvfølgelig, at du har et touchy kast, men der er sådan en lille flipper der får dem til at pushe lidt. Og det virker til, at de er alle sammen. Ja tak. Gør det meget godt. Hvor langt de bliver, altså de kaster alle sammen bare hånden, ja, de går fra Silas selvfølgelig. Men man ser også forhåndsplads på det hul her, og som faktisk også godt kan gøre noget. Men det er mest dominerende gas, det er højre hånd, baghånd. Ja. Så Pauli for birdie, vi tager Mads for birdie. Mads for fint birdie der, ja. Silas en potter for par her. Kan det. Så en meget, meget, meget fin birdie at få, i hvert fald. Det er det helt bestemt. Vi tager hul 4. Nej, hul 11, par 4. 168 meter et. langt lige kast her. Igen sådan lidt tunnelagtigt. Man vil gerne ned og ligge omkring, lad os sige, det græs her. Måske lidt længere. Og så skal man ellers op til en green, som er rigtig godt beskyttet af 5 velplacerede træer. Det er et hul, der kan, hvis du ikke kan dit lige kast, altså hvor du kommer langt et sted, så kan du altså kigge både højre og venstre. Og venstre side, det er meget dybt. Venstre side er Mordor. Ja, og det kan være, at vi ser det fra Bernhard. Så ja. Det her, det er et fedt kast i disc golf, fordi at man kan bare se tunnelen hele vejen. Og man kan jo se, at Jonathan står dernede, og man er klar til at gribe dem. Så det er... Indtil videre knap så godt, vil jeg sige. Silas var lige nøjagtig, ja, rammer nok ikke det gap, han gerne vil, men man kommer alligevel godt langt frem. Han får de gode meter på. Det er et risky play for Mads, det her. Bernhard. Ja. Ret god forhånd. Ja. For i hvert fald, altså, kommer rigtig godt på noget. Det er godt. Pauli her sætter sig selv op til et langt putt. Det kan man se. Når man ender derinde, så kan det være dybt. Men Mads, han gør det alligevel. Fedt løst, mand. Ja. Og det der udtryk igen, jeg tror vi snakkede om det tidligere på tidligere videoer med udtrykket fedt godt løst. Ja. Det er sådan et udtryk, jeg først har begyndt at lægge mærke til i år. Det er ret sjovt, jeg ved ikke om det bare mig, der har været død, men jeg synes, det er første gang, jeg har hørt det i år. Jeg synes, det kom sådan lidt sidst på året sidste år, men ja, meget i år. Ting, man siger. I stedet for at godt kaste eller lignende, så er det godt løst. Men flot birdie fra både Silas og Pauli der i hvert fald. Også fint par fra de andre. Hul nummer 12, par 4, hul 142 meter. Og det er Valbyparkens hul 3 på Stevede. Altså bare endnu længere. En lille bitte smule mere plads i siderne selvfølgelig, men man kan kigge rigtig langt til højre og venstre. Der er rimelig åbent i siderne, og specielt jo længere frem man kommer, jo bedre er det. Men det er stadigvæk ikke fedt at lægge off fairway. Det er sådan... Ja. Det er... Alle valgpakkes det videre. Lidt om høje på 11 vibes også. Ja, lige præcis. Der kan ske mange ting på meget kort tid. Silas han gør det smart i, og det gør Bernhard. Ej, jeg kan bare lige kigge. Kigger lige tager, men han ender på fairwayen. Og det her, det er lidt flashback til sidste år. Der kom en flaskesamler gående under lead card, og det gjorde der faktisk sidste år også. Jeg har i hvert fald et klip fra sidste år med den samme flaskesamler. Jeg skal hen og kigge den skraldespand, der står lige ved siden af den her tige.
Ja, er det ikke noget med det ham lokale... Er det ikke ham lokale fleske sammen? Jo, synes, det er det. Det er det. Ja. Shoutout til. Ja. Hyggelig mand. Ja, ja. Jeg håber ikke, jeg går i vejen. Og det gjorde han. Come on. Silas er med den. Så er det indspillende. Rammer... Det plejer normalt at stå et træ bag et træ, men det gjorde det ikke her. Paulis ude til højre eller side tager nok en, ja, en fairway, der måske ikke helt er der, men kommer på det sted. Godt høst, mand. Og der fik vi så... Ja, men jeg ved ikke, alle grenene har været gode. Ja, og det er tilladt. Det er helt vildt tilladt. Ah, wobble bobble. Så lærer du. Som man selv siger, wobble bobble op til lærerbed, så... Ja, det var, det var et meget langt duk. Det ville selvfølgelig have været fedt at kunne sætte den for, for highlightet skud, men, men det var et fint job. Ja, det er det helt. Det hørte jeg en sige i tidligste øvrigt, at et, at et ja, noget med et dårligt pot kan være et godt layup. Ja, og det kan det. Jeg synes, de klarer sig godt igennem det hullet. Ja, absolut, det, absolut ikke dårligt. To bøtte, to par. Godt løst. Vi er... Ja, godt løst. Vi har hul 13, par 5, 190 meter. Et meget spændende hul, fordi man skal kaste ja, hen til venstre her, og så er der en relativt specifik landing zone, hvor man så efterfølgende skal op mod den her sump her, om, som på grund af regn er siddet ind på fairwayen, og der er bare generelt vådt derovre. Og skal man jage rundt her, så er det ellers bare op til igen, så man ser meget vøjen til en god beskyttet green med en masse træer. Og der hul er det, ja, det er sådan et hul, der kan igen ske mange ting. Helt dumt rent. Men der er også mange, hvad skal jeg sige, hemmelige veje, det er ikke hemmelige veje, men der er mange mellemrum imellem træerne, som gør, at man kan kaste nogle steder, heldigvis. Ja. Det er sådan et hul, hvor man normalt gerne vil. Man skal helst tage drivet rundt om hjørnet, lidt i stedet med det, Paule gør her. Det er selvfølgelig lidt svært lige at se, hvor han ender igen. Undskyld til Jonasen, fordi jeg kom til at slette de der filer, og ikke har en kaketskænd med noget. Du er så god, du er så god. Men det gælder simpelthen, at man kommer så langt som muligt frem i drivet, og ligger man her, hvor Mads gør, så er så birdien altså svær at nå. Ja. Og der er også, altså vi så, der var en lille tunnel, masser af kur kastet igennem, men der er sådan en vando, vi ser over til højre, som en skal venstre. Ja. Og det er netop for at undgå, at folk kaster for lige på. Det der, det er sådan, det presser måske i summen på den her. Ja, de vil gerne lave lidt for, når man kunne, for at kunne angribe kur. Og alle de gule blomster, man kan se her, som på Bernhard lander lidt kort af, det er hele det område, var godt, så vidt jeg lige husker. I hvert fald tæt på. Silas' diskret, den tager simpelthen rampen lige nøjagtigt OB. Vi kan se, at har Mads taget casual her? Han har taget casual relief her, simpelthen, fordi alt vandet var, altså alt det her vand var erklæret, eller... Netop fordi det ikke er erklæret OB, så er det på definition casual relief. Og det var så dybt, så han havde ikke lyst til at stå ud i det. Og vi taler ankeldybt, fordi det var 2 meter dybt. Men det er ankeldybt, og det har man ikke lyst til, når man skal spille resten af runden også. Og man i forvejen er våd, i øvrigt fordi der er regnet forvejen. Ja, så våd og endnu vådere sko, det er ikke det bedste kombo. Sebastian med godt reach, der lige skipper lige desværre over kuren. Mads får reddet par, trods alt, altså det er... Det er igen, altså som du også selv lidt sagde i starten af hullet, det er... Der er huller igennem. Det er svært at redde baby, når man ender, når man driver ender tidligt, men det er til gengæld relativt nemt, når man tager sin par. Jeg tænker, hvis man rammer ind de første træer, så man er glad for at tage sin par der. Hvis jeg siger, at det er desværre et bogey. Bernhard med den enlige birdie der. Ja. Hul 13 af. Et hul, der debuterede til Danish Tour sidste år. Og 110 meter, par 3 hul. Droneskuddene her fra sidste år også. Hele det område, hvor vi flyver over nu, stod under vand i år.
desværre, på grund af alt det regn, der har været tidligere på sæsonen. Men der er tørt op ved Greenhop og sådan nogle ting der. Det er sådan et hul, hvor de fleste vil kaste en baghånd, eller undskyld, en forhånd, højre hånd forhånd. I ser måske, ja, ligesom Bernhard her, kaste en baghånd turnover, hvilket også kan være et rigtig godt kast. Ja, det ser umiddelbart ikke ud, som om han rammer noget som helst. Det, man kan ikke godt i hvert fald. Hvad ser på det samme? Ja. Men vi så netop i anden runde, der var det stort, der var det forhåndskast langt de fleste af dem. Med blandede resultater. Sebastian her, fordi lige kort og hjertet. Ja, fordi det gap, de kaster igennem der, hvor Tiers tilfølger, det er sådan et gap, men man skal også lige ramme det. Det er ikke, man står inden lidt dybt i træerne, så der kan ske ting, altså. Sebastian. Jeg kommer ikke så langt frem, som jeg gerne vil. Jeg laver et jump op til kurven nu. Og Mads er, han er endt kort venstre af kurven. Der har der pinheim i venstre. Har det... Ja, så vi kan... Hvis vi lige skal highlight nu, så 13 af, der har vi to birdies i 8-3, som er fra Frederik Palsbjørn og Fru Toft. Så det er ikke et hul, man birdier. Nej. Så ofte, man kan sige. Det er et svært birdie her. Man skal virkelig ramme vinklen. Altså de har alle sammen distancen, og de har alle sammen vinklen, men at kombinere de to, det er en kunst. Det er... Tre par en bogey. Ikke værst. Ikke værst, nej. Vi har hul 4. Det her gør det igen. Hul 14, par 4, 165 meter. Det her, det er et fedt kast fra tien. Du skal virkelig lave noget, som flipper op og kan flyve langt. Og så lander du måske her omkring, og så kan du enten tage den her vej droneflyver med en forhånd ind til kurven, eller så er der en lille bagvej med en baghånd. Og så kommer den ind til kurven her. Vi så... Runde 2 så vi Julius komme op til et jump putt. Ja, det var sindssygt. Altså hvor han vandt ramt lige skab. Okay, jeg så den ikke. Lige også Bernhard kommer godt afsted. Ja. Og det er også en hul, som vi så i forhold til sidste år. Der kom mere plads her. Til gengæld så er hullet så også blevet lidt længere. Der er blevet fældet nogle træer, eller væltet skråstreget fældet nogle træer ned i midten, hvilket gør, at fagene bliver langt. Ja, den ser jo stadigvæk ikke bredt ud, men den er blevet større end den var før i hvert fald. Så der er bedre hul igennem. Og derfor har man så også valgt at gøre hullet længere. Så det der er gul 10 nu, var hvid 10 før. Og så er der lavet en ny hvid 10 et godt stykke bagud. Hvis jeg generelt har nogle gode kast med en Silas forhånd, så går jeg bare ned i jorden. Jeg kommer ikke så langt, men jeg kommer så op her og rammer der. Og Sebastian her, han bruger også bander. Ja. Han kommer rigtig godt på nedad. Meget, meget flot kast. Så vi som siger, at han kom op for par her. Rammer igen et træ, det svære. Det er sådan en af de her situationer, hvor jeg igen er ked af, at jeg ikke fik kopieret de der filer af det der CAT-cam-kort, før jeg fik dem slettet i Aarhus. Let's go! Lad os komme og starte. Ja. Fordi der var nogle gode upshots der, som jeg gerne ville have set fra den anden side. Der er lige lidt kors midt, altså overvej ved der. Ja. Igen, altså, det er et birdie putt, han gerne vil sætte, så det er det. Nu kan man se, at Silas nu laver en bogey par bogey, så det er ikke det største lead, han har længere. Nej. Hul nummer 15, par 4 hul, 151 meter. Det er også en af de huller, der er blevet ryddet lidt op på, og så til gengæld også gjort lidt længere i forhold til sidste år. Der er sådan en landingszone lige omkring, hvor dronen er nu, som man gerne vil ud til. Hvor man så har et, ja, ikke et helt det letteste kast, men i hvert fald sådan baghånd flip-up op mod kurven, og det gælder om i driver, der kommer så langt som muligt frem.
Og så se, hvad man kan derfra. Ja, vi kommer nok til at drive her, kommer vi til at se. Altså, det ikke, de kommer ikke til at gøre hurtige disks. Fordi netop fordi landingszonen, det skal lige rundt om hjørnet, og så... og ja. Og så ligger man godt. Et godt angreb er ligesom Bernhard, men også lidt i stil med det, det Silas havde i tankerne her. Det er en, hvad hedder det, et flexshot, hvor man, hvor man prøver at flex noget rundt om hjørnet og presse, og så pushe færget nedad. Vi får Bernhards andenkast her ved at ramme Jonathan i hovedet. Der skal det altså siges, at de her catcam-folk, jeg har fået hyret mig undervejs. Så vi kommer til at se det i Vojens også, eller i Aarhus, undskyld. At catcam-folk er lidt i farezone, men de er faktisk gode til at springe. What? Det er så cool. Men det er simpelthen netop den her beskyttede green her, det handler om at komme godt derop. Og det ligner det, at Mads han virkelig gør. Ja. Kommer ikke helt så langt frem, som man gerne ville, men taget betragtning af og drive ind, så er det meget fint. Meget fint at komme frem. Ja, yeah, tak! Let's go! Og ja. Men når man kan potte sådan der, så gør det jo ikke så meget. Det er rigtig godt, det der. Fik du den? Og det, ja, det bliver simpelthen lige til et New Disc Highlight igen. Det er godt at se highlights igen. Og tak til New Disc. Ja, yeah, tak! Igen, igen. Tak. Let's ja, tak. Go. Ja, virkelig. Det er sådan en putt, der det kan virkelig redde en runde. Ja. Det kan virkelig gøre, at man lige får gang i det igen. En lille ding til kåen der, en lille high five, slow motion running, slow motion. Gotta love it. Løber den ind og løber den ud. Ja. Godt tilbage. Det er så Pauli også med en rigtig flot birdie. Ja. Det er sådan egentlig mere, sådan lidt mere anonym nu, hvor det er bare et godt drive, et godt upshot, et godt putt. Ja. Så er det, ja. Vi fik det hele her. Og her har vi hul 16, par 4, 186 meter. Der er hazard langs venstre side her og op bagved. Så det er ikke OB, det er bare hazard, så du kaster fra, hvor du lander. Men ja, kom op rundt om hjørnet her, og så skal man ellers ind til en green, der er inde i træerne her igen. Vi kommer nok til at se nogle prøver at kaste igennem her, eller nogen, der prøver simpelthen at kaste over det hele. Der er det også et hul, der kan splitte scorene, fordi at man kan hurtigt at vide hazard. Man kan hurtigt ind i krattet til højre også. Ja, det gælder om i hvert fald, det er at komme op forbi hjørnet. Der er jo nogle enkelte spillere, vi så blandt andet Julius i anden runde, som jo netop tidligere under runden havde sådan i anførselstegn forladt chatten. Og dermed bare prøve noget. Og gå lidt mere lige på kåren, og det er altså umuligt. Og når Julius ikke kan, så er der ingen, der kan. Så det gælder simpelthen bare om at få den ud, og så op på hjørnet, holde den safe, og kom rundt om hjørnet, så man har et relativt clear indspil til hullet dernede. Kommer man længere, jo længere fra man kommer, jo mere åbent indspil har man til kåren. Ja. Jeg hører selv, hvad Silas siger i et tegn, men det er sådan et... ja, man skal ikke så køre godt kast for 10, og et godt. Og Silas kom, som han netop sagde lidt inside, men kom heldigvis så langt frem alligevel, så han havde et kast videre. Ja. Og Sebastian havde armen til at kaste op over, hvilket også er en relativt sikkert kast. Bernhard lå i hazarden, desværre lige nu. Godt derindad. Jeg rammer lige det sidste træ, ja. Med sammen en kæmpe forhånd. Og så er det ellers, ja. Slip det, så jeg bare håber, at det sker noget godt. Det er spændende sekund, at kommer lige til noget der. Og Silas bare op over, men nu det ser umiddelbart ud, som om han går for langt til venstre.
er simpelthen helt ude, altså. Står de her sådan der? Ja, jeg kan ikke huske, hvad der blev dømt. De var, de kiggede meget efter pælene. Jeg kan simpelthen ikke huske det, om han var i hazard eller ej. Det må jeg være et svar skyldig. Hvad Bernhard er, det er lige på kåkanten. Det er lige på linjen, men lige der et par centimeter for lavt. Og det her, det er simpelthen, det var Sebastians upshot, der havnede der. Og det giver sådan en double bogey, desværre. For han nu har været i hazard. Ja, Silasen, ja. 2, 3, 4, 5, 6, ja. Ja, fordi landmidten cutter lidt ind der i siden, så... Ja, double bogey. Bogey til Bernhard. Ærgerlig, ja. Så har vi hul nummer 17 på 3 hul, 96 meter. Og der til venstre, der er der hazard, som bliver delt med hul 16. Og der er en mandatory, så man skal venstre om det her træ, vi flyver til venstre for nu her. Det er simpelthen for at undgå, at folk lige prøver at kaste en hejser ud over stien til højre og prøver at crash ned ved kurven. Det ser relativt simpelt ud, men green kan nogle gange godt være lidt hurtig, så man skipper lidt. Plus at der er noget vind, der kan være i spil. Nu blæser det ikke rigtig så meget i dag her, heldigvis. Vi ser her rigtig meget skib, og han går desværre OB. Og det er igen her, der skal man virkelig få stole på sin disk. Og få den kastet ud over OB'en hazard. Ja. Og så skal den så finde den forhåbentlig derinde igen. Kom ind. Ja. Den griber. Den lander lige præcis, hvor det høje græs ikke er. Ja. Der er ikke meget forskel på succes eller failure der i hvert fald. Kigger på skolen. Og Silas ender safe, men kun lige nøjagtigt. Fordi det vi ser der, Madsen ender som at tage en bogey nu. Og kommer lidt ned igen, så... Scoremæssigt er det rigtig tæt. Det er det i hvert fald, ja. Så det er... Ja. Det er spændende. Og det gør jo så, at han kommer op og stå lige med Madsen. Ja. Ja, jeg tror, det er en af de... det er en af de tætteste finalerunder, vi har set på turen nu i hvert fald. Nu kommer vi så selvfølgelig til hul 18. Ja, hul 18. Par 4. 156 meter. Et langt vandkast, du skal lave her, hvor du skal over og lande over på fairwayen. Nogle de vælger at angribe greenen, men der er lige nogle træer derovre til højre, som kan være lidt i vejen. Og så skal man ellers op til en kur, der står heroppe. Den er rykket lidt længere mod OB nu her. Så, og sådan selvfølgelig forhøjet. Ja. Og det er en super fedt hul. Og især nu her, når scoren er så tæt. Ja. Og Sebastian her, han er en af de få spillere, der kan angribe den her kurv på den der rute der højre om. Desværre kaster han lidt for bredt og ender OB i drive. Så langt de fleste vil gøre, ligesom Bernhard gør her. Og over at ligge på fairwayen herovre, over omkring den røde tee. Røde tee er måske lidt kortere, men omkring hvor Bernhard ligger, det er et fort. Derfra har man et forholdsvis sikkert indspil til en birdie. Silas med kongedrive her. Ja, det er Silas, han jo skal. Silas, han skal jo tage en... Silas skal tage en sikker birdie. Og så skal de andre... ikke tage birdie, eller værre. Man kan sige, det der kan ske ting her lige pludselig. Ja. Det er det drop-zone, vi ser fra Pauli. Så hvis du ikke kommer over, så går du til drop-zone. Han ender noget bredt. Vi har opsættet her. Mads, han er... Jesus. Så vidt jeg husker, så ender han OB langt. Der er hele to spotter over. Der bliver det ikke endda det røde flag, desværre. Og det er altså... Altså, der er 3 minus 14 på det her kort her. Ja, 3 minus 14 og Silas med et tab-in.
så også minus 14. Ja, det er jo lige meget. Og her ser vi netop faren ved, at koen er flyttet. Koen bare stod der, hvor det høje græs er. Der kan være lidt delte meninger omkring, hvorvidt koen omkring, om det er smart, den står så tæt på OB'en, som den gør eller ej. Og det er vel op til feedback fra spillerne. Det er i hvert fald en birdie her fra Silas. Meget, meget, meget sikker. Ja, vi så Bernhard ligge op. Han skulle ikke udfordre OB'en den dag. Og det er mest desværre med supportet. Skubber den lige der. Ærgerligt bævligt. Så ender vi simpelthen Silas i 14 under. Ja, vi ser totalt skrundt i ham ved. Og der er nemlig en lille, kigger, fordi vi ser to her, Silas og Bernhard i 14 under. På en del førsteplads umiddelbart. Mads Skibsby desværre et kast bagefter, Sebastian to kast bagefter. Men i den samlede score, nede fra Chase Card, er Laurit Sørensen kommet op med minus 6 og ligger også på en del førsteplads. Og hvis vi lægger mærke til Thor i minus 10, han er gået 1032 ved det anden tredje runde. Et kast fra træet førsteplads. Og så tager man bare med nummer 2. Altså Thor Chalube, han er virkelig prøvet. Det er så sindssygt. Det vi ser nu, det er playoff for førstepladsen, og de starter ud med at flip. Det er reglerne, vi siger, det er, at man skal trække noget om, hvem der starter. Og så skiftes man til at spille efterhånden. Hvis de alle sammen overlever det første hul, eller dem, der overlever det første hul, så skiftes man. Så er det en anden, der skal 10 off. Og 10 off, eller deathmatch, spilles på hul 18, 1 og 8, så vil det lige huske. Ja. Og her ligner det, at de alle sammen går for at gøre det sikkert. Der er ikke lavet til at udfordre alt. Og lavet til, at han er ude med de der spillere. Har han disken i hånden, så er det næsten for sent. Så man skal være lidt hurtig. Meget, meget fint sikkert indspil fra lavet der. Så Bernhard her går med forhånd. Han kan have gammel kugle, som han er. Østerlader mit, ja. Måske en lille tester på det, fordi man netop står bare og stiger på OB. Man kan høre lidt, man kan mærke lidt, at vinden den er... Vågensvinden er kommet igen nu. Og det er jo sådan, man spiller sudden death, indtil der er fundet en vinder, det vil sige... Ja, nu går det jo umiddelbart... Nu går de ind og rettet til at videre her, så det er direkte videre til hul 1. Hvor det så er Silas, der har T-boksen. Det er... Det er flot kast, Silas. Det er så flot et kast, altså det er... Venstre hånd baghånd anhejser der, plejer at være en sikker på at komme ind. Og Bernhard gør det samme bare med højre hånd, i stedet for. Rammer lige. Det skal være et træ, ja. Ja. Men han er deroppe i hvert fald. Han er op til et putt. Og Laura tager en putt. Det fik jeg på træet. Ender måske lidt over, hvad Silas er. Det der. Altså, når man står med det her, det er det et vigtigt putt. Ja. Det kan man mærke. Og den er høj. Hashtag really little. Ej, og Laurits. Og så Silas, der bare er lige... Rigtig sikkert kan tage et demonstur ved den her. Ja. Have Vøgens Open. Have Vøgens. Back to back Vøgens Open winner. Ja. Ja, han gik jo 1000 og... Hvad sagde vi? 1069 eller... Ja, 1062 og 69. Runde sidste år, ja. Det så vi ikke i år, men i hvert fald stadigvæk et meget, meget fint sejr her. Endelig med lidt spænding. Ikke bare layup golf. Og så ender det simpelthen top 10, så sådan her ud. Og igen, shout-out til Thor. Det er så sindssygt. Tredje runde der, 10 under par. Det er så flot. Tak til jer, der har supporteret på Patreon. Og til jer, der har sendt lidt penge undervejs. Tak til TD, eller Cool Assistant TD, Dennis Thyssen, som lagde overnatning til mig den her gang.
Og tak til dig, Rasmus, fordi du vil være med til at lave commentary endnu en gang. Det var så lidt. Det er som altid rigtig godt. Og vi skal huske at sige tak til Jonathan også, fordi han kom ud og filmede tredje runde. Og han i hvert fald får træning til næste år. Og ja, speaking of næste år, så er næste video, vi ses i, det er runde 2, MPO runde 2 og 3 fra Aarhus Open, som kommer relativt kort tid efter, at I har set den her video. Så husk det, alt det der med like, share og subscribe, alt det halløj, og så ses vi simpelthen bare derude. Hej hej. Hej hej.